Det første princip i BES. Her snakker vi om kroppens bevægelsesmuligheder. Vi har noget, der hedder social bevægelse, hvor vi omhandler hele kroppen, hvor hele kroppen gør sig på samme tid. Og det er social bevægelse. Godt. Så har vi en successiv bevægelse, hvor bevægelsen går fra A til B. Det vil altså gennem ledene, osv. Så snakker vi om distale bevægelser og centrale bevægelser, hvor distale der starter den ude væk fra kroppen, og centralt der starter den inden for kroppen ud. Jeg vil gerne fortælle om effort. Og effort det handler om den indre tilskyndelse og om dynamiske udtryk inden for faktorerne tid, rum, vægt og flow. Og man kan snakke om det inden for den kvantitative bevægelse, som observeres objektivt, men vi vil nu snakke om det inden for den kvalitative bevægelse. Og vi vil så lige demonstrere nogle eksempler. Der er inden for dynamiske udtryk, så har vi en nydende bevægelse i tid, som foregår langstrakt. Ja. Og så har vi en kæmpende bevægelse over tid, som foregår pludseligt. Så har vi en nydende bevægelse, der foregår inden for rumfaktoren, og den foregår indirekte eller defokuseret. Ja. Og vi har en kæmpende bevægelse, som foregår direkte og fokuseret i rummet. Ja. Med hensyn til vægt, så har vi en nydende, der foregår med let vægt. Og vi har en kæmpende, der foregår med stærk vægt, hvor man for eksempel skal bryde igennem. Så har vi inden for flow, der har vi nydende bevægelse i frit flow. Og vi har en kæmpe bevægelse i et bundet flow, som foregår meget mere mekanisk. Ja, jeg vil gerne fortælle noget om shape, som er kroppens og bevægelsernes formproces, hvor at når man laver en bevægelse, så efterlader man sig nogle usynlige bevægelsesspor i rummet. Og vi har 4 forskellige plastiske former, hvor den første det er pinden, og så har vi noget, vi kalder væggen, og bolden, og skruen. Så har vi også noget, man kan kalde en sammentrækkende transformation, og en udvidende transformation, som blandt andet skal bruges til at sætte bevægelserne sammen. Og så har vi også en positiv og en negativ form, som går ud på, at hvis Karen har sin positive form her, så kan jeg gå ind og udfylde hendes negative rum, og så kan hun igen lave en positiv form. Og jeg kan lave en negativ form. Der taler man om det generelle rum og det personlige rum. Det generelle rum, det er det, man kan bevæge sig rundt i en sal, for eksempel hele rummet. Og det personlige rum, det er det, man ligesom selv kan udfylde. Og det personlige rum, det kan man ligesom bære rundt forskellige steder i det generelle rum. Inden for det personlige rum, der kan man tale om planer. Det frontale plan, det sagittale plan og det horisontale plan. Ligeledes så kan man tale om niveauer. Der har vi et lavt, og et mellemniveau, og et højt niveau. Højt niveau, det kan fx også være bare være en legemsdel. Det kan være benet, der arbejder i sin højeste bevægelse. Ligeledes så er der zoner, der arbejder på der har vi nærzone, hvor vi er helt inde omkring sig selv. Og en mellemzone, hvor man sådan nogenlunde har halvstrakte arme. Og der er en fjernzone, hvor man har været helt ude i sin yderste position.